Ja, her har vi så en skulptur, som jeg aner ikke, jeg ved ikke, hvad det er lavet i. Det er sikkert lavet i bronze. Og det er så en gut, som står og gokker en anden gut i hovedet med en dyrekæbe. Og man kan jo så gætte sig, man kan jo spinde historien lidt videre og tænke, at det er et eller andet. Det er maleren fra før, der står og banker sin model i hovedet med dyrehovedet og siger, at hvis du var lige så god til at sidde stille, så havde vi ikke alle de her problemer. Men ja, det er så halvbizarret det her, ikke? Altså, vi har to nøgne mænd, jeg har fået at vide, det er to brødre, der står og slås med en dyrekæbe. Og i det hele taget, så er det ikke sådan noget, man skal vise små børn. To brødre, der står nøgne og voksne og står og slås med et dødt hoved.